Jeg hedder Mehmet, jeg er 25 år gammel og sidder med IT i Berlingske Media. Og som man næsten kan se, så har jeg en anden baggrund end dansk. Jeg er fra Tyrkiet, og jeg er ikke født her i Danmark, så jeg er faktisk første generation. Og jeg har oplevet som ung mand fra Z-generationen og personen med anden etnisk baggrund end dansk, så har jeg oplevet, at jeg har skulle kæmpe ekstra hårdt. Jeg har skulle gøre en ekstra indsats for ligesom at blive bemærket ude i den store verden. Alt hvad angår samfund, alt hvad angår det sociale, alt hvad angår arbejdslivet, som jeg ligesom har været nødt til at prøve at finde en plads i, så har jeg kæmpet ekstra meget. Det er der rigtig mange unge mennesker med min baggrund fra Z-generationen, som har gjort. Det er en synd. Det er en skam, fordi at vi kan tilbyde noget, som erhvervslederne ikke har, erhvervsdrivende ikke har. Lad os sige, at vi er en virksomhed, som opererer internationalt. Vi opererer på tværs af landegrænser. Så fordi at vi mangler den her kulturelle baggrund, en person, som har en forståelse for, hvordan det er, man skal operere internationalt, så er det en fordel, som man ikke bruger, fordi man ikke har en person med anden etnisk baggrund end dansk. Vi kan tilbyde noget. Erhvervslederne derude, husk det, næste gang I får en ansøgning med en person, der har anden etnisk baggrund, uanset om personen hedder Mohammed, Allan eller whatever, tag imod ham.